Denne video er sponsoreret af Eon Drive Infrastructure. Hej og velkommen til Elektriske Erhvervsbiler. I dag der skal vi kigge nærmere på den her Mercedes E-Sprinter, og det er altså en bil i en lidt anden kaliber end det jeg har prøvet indtil nu. Det kan jeg lige så godt være ærlig at sige allerede her fra starten af. Det er altså en Mercedes det her, og det kan man godt mærke, når man sætter sig ind i den. Men alt det kommer vi nærmere ind på i den her video, så følg med her. Inden vi kommer for godt i gang, så må du meget gerne lige give videoen et like, og så må du også rigtig gerne abonnere på kanalen, hvis du er interesseret i elektriske varevogne. Alt sammen spiller jo ind til at gøre udbredelsen større, og det vil sige, at det hjælper algoritmen rigtig meget. Så hvis man interagerer med de her videoer, så kommer der altså en meget større eksponering, kan jeg tydeligt se på det. Så hvis du vil gøre mig den tjeneste, så siger jeg mange tak. Der skal lyde en kæmpe stor tak til P. Christensen nede i Kolding. Så hvis du har behov for en Mercedes varevogn, jamen så kan du tage fat i P. Christensen og høre, hvordan man kan bestykke sådan en. Men i hvert fald stor tak til dem for at låne mig den her. Det her er som sagt Mercedes E-Sprinter, og i den nyeste udgave her, der har vi to forskellige længder og to forskellige højder på den. Og det her, det er den høje og lange udgave af den. Jeg kom faktisk lidt til kort med mit målebånd, så jeg måtte bruge både målebånd og en tommestok i forlængelse af det for at måle længden på den. Og fra nummerpladen herude i fronten og om til trinbrættet om bagved, der har vi altså over 7 meter. Men på papiret så hedder den 6 meter og 97. Så det er altså en rigtig lang sag, vi har at gøre med her. Det kan man også tydeligt se. Den fylder godt ud i billedrammen her. Så I kan nok få en fornemmelse af det derude. Og så er der altså også en rigtig flot højde i den, som vi kan kigge på inde i varerummet lige om lidt. Men som jeg nævnte, så er det her altså en Mercedes, og det kan man godt mærke, når man sætter sig bag rattet. Den har nogle lækre features, og den har en lækker kabine, og det gør simpelthen, at det er en rigtig god oplevelse, man har, når man sætter sig bag rattet. Der er flere forskellige ting, som spiller ind. Blandt andet er der noget omkring det her førersæde, som den er udstyret med, den her udgave. Der er et komfortførersæde med vægtafhængig affjedring osv., som man også ser på minibusser og lastbiler osv. Og det ved jeg, det kan også fås som en option på nogle af de andre varevogne, jeg har testet. Men altså her er den udstyret med det, så der har jeg kunne få lov at prøve af på egen person, hvordan det føles i en varevogn at køre med det. Og det er rigtig lækkert. Så vidt jeg lige kan læse mig til, så det her er en udgave, der hedder Premium Edition, og den findes i nogle forskellige udgaver. Den findes med standardudstyr, så findes der en Select-udgave, og så er der den her Premium Edition. Sjovt nok på Premium Edition, så er det ikke som om man har alt udstyr på den, men den har noget andet udstyr end Select-udgaven. Så vi har desværre almindelige halogenlygter her, hvorimod hvis det var Select-udgaven, så ville den altså være udstyret med LED-lygter. Alle de her ting kan du selvfølgelig specificere den med også. Der er en alenlang udstyrsliste. Så det er sådan en ting, det er ikke en bil, du bare bestiller på nettet, og så tænker, det er sådan, jeg skal have den. Tag ned til, det kunne være P. Christensen i Kolding, ned til deres Van Pro Center i Kolding, og specificere den her bil sammen med dem, fordi der skulle der altså være udvidet ledvogter for at konfigurere den her vogn. Her har man gjort sig nogle udvalg, man har gjort sig nogle valg på noget udstyr i den her bil, som jeg synes er rigtig lækkert, og det kan vi tage et kig på. I sin nyeste form her, så har Sprinter en ny front i hvert fald. Jeg ved ikke, om resten af bilen sådan set er opdateret, eller om det bare er en videreførsel af Sprinter, som den altid har været. Men i hvert fald så har vi jo den moderne front, som vi efterhånden kender rigtig godt fra bybilledet. Og der har de jo gjort som på mange andre varevogne, at den nederste del af plastikken her i kofangeren, det er sort. Det er ikke indfarvet. Og selvfølgelig kan du specificere den med indfarvet kofanger. Men det giver jo egentlig god mening i forhold til, at hvis den nu kører meget ind i byen og bliver parkeret tæt op af andre, eller man kører tæt op og ned af, søjler og alle mulige smalle indkørsler osv., så giver det jo god mening, at den ikke er indfarvet. Så er du ikke lige så ked af det, hvis det bliver skrammet. Og hvis den pladedel skal skiftes, så skal du ikke betale for en lakering. Lad os tage et kig ind på førerpladsen her. Som I kan se, så er der gode justeringsmuligheder på sædet her.
Og der er faktisk også en 4-vejs elektrisk justerbar lændestøtte på det her sæde. Og så har vi naturligvis ryglænshældning og så videre her om bagved. Men der kan I altså se her, stolen den er udstyret med sådan vægtafhængig affjedring. Så det vil sige, jeg ved faktisk ikke, om man kan dreje på det her. Det skal jeg nok ikke pille for meget ved. Men i hvert fald så finder den altså ud af, enten sætter du vægten, eller også finder den ud af vægten. Og så har den altså en affjedring, der er afhængig af, hvor meget man vejer her. Og det fungerer super godt. Her foran til førersædet, der har vi en pude, der kan skydes ud. Og det gør altså, at du kan sidde super godt i det her sæde, i den her varevogn her. Det er en fed ting, synes jeg. Især hvis man har lidt længere lår, så er det altså en virkelig fed egenskab. Og vi er selvfølgelig også udstyret med et armlæn her, som kan højdejusteres. Og så har vi de 2 bænksæder her. Og der vil jeg sige, at det her det er faktisk den varevogn, jeg har testet, hvor der var bedst plads i bredden. Så 2 autostole kan uden videre stå ved siden af hinanden. Men altså en fin og moderne kabine her. Og vi har det her instrument, som ligesom er påklistret på bordet her. Og det ser lidt sjovt ud. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er gået igennem deres hoveder, da de skulle designe det. Fordi man har sådan et basisdesign på instrumentbrættet, og så har man ligesom tilført den her del. Lidt ligesom som vi så på Ford Transit, hvor man har et element, som man ligesom klister ovenpå, kan man sige. Og selvfølgelig den nye Sprinter, den har jo set sådan her ud i nogle år. Men det gør jo så også, at hvis man nu får et nyere monitorlag, eller skærmlayout her, så kan man bare skifte den komponent, og så instrumentbrættet sådan set det samme, som det er på de andre biler. Men den her skærm i midten, den er super funktionel og lækker at betjene. Det kommer vi også til at kigge på lige om lidt. Og så med det udstyr her, så har vi 4 kopholder her foran. Så altså masser af plads til at stille kopper fra sig. Og ude i døren, der finder vi kontakt til sædevarme, og så kan vi også låse op og låse bilen her, og så har vi vores rudekontakter, og det er auto op og ned på både fører- og passagerdøren. Så hvis jeg trykker bare en enkelt gang, så kører den hele vinduet helt ned. Hvis jeg løfter op, så kører den vinduet helt op. Det er super, det er ligesom vi kender det fra personbiler. De andre varevogne, jeg har testet, så har det kun været manuelt, eller ikke manuelt, men altså, der skulle du holde knappen hele vejen. Og så har vi justering af spejl her ved siden af. Og så har vi vores elektroniske parkeringsbremse, den sidder her. Så dels så trækker den jo automatisk, når vi sætter den i park på stilken her, men så kan du altså også manuelt udløse den her på. Og så har vi en knap til ratvarmen, og det er jo en rigtig lækker ting. Altså, de her sådan læderret, det kan jo godt blive iskoldt om vinteren. Så lige nu, som I nok kan fornemme, så er der ikke behov for ratvarmen. Og det er jo også en ting, som kan specificeres på stort set alle de varevogne, jeg har testet. Så ikke unikt for Mercedesen, men den her har det. Så det er jo også sjovt at prøve en varevogn, som har lidt mere udstyr end bare den helt skrabede basismodel. I skal ikke tage af, døren den knirker. Der er lige en lille detalje her omkring, hvor den skraber let på metallet, så den her dør, den skal altså lige justeres. Der sidder et fint håndtag heroppe faktisk, så hvis man har behov for at hjælpe til indstigning, så kan man altså lige gribe ud i det her håndtag. Og ellers så er der også et håndtag her i døren, så der er faktisk gode muligheder for at komme ind i kabinen. Som I kan se, så den her pude, der bliver skubbet ud, den går faktisk helt ud til min læg her. Så det er super godt. Det gør, at jeg sidder virkelig behageligt i det her sæde. Og som jeg nævnte, så er der alle mulige justeringsmuligheder. Her der justerer vi hønnen, hvordan den hælder. Og så kan vi justere selvfølgelig højden på sædet. Sådan der. Og så ryglænshældningen også om bag i. Og så puden, som sagt, den kan skydes tilbage på plads eller helt ud her. Og så den 4-vejs justerbare lændestøtte. Så det er rigtig lækkert. Og så rattet her, det kan også justeres med rigtig fin, rigtig fin rækkevidde i forhold til at kunne sidde her med forskellige længder af arme og så videre. Og her, der vil jeg sige, at jeg sidder rigtig godt med benene. Der er god plads op til instrumentbrættet, og der er ikke sådan en rigtig konsol her i siden til gearskift og sådan nogle ting. Så det er egentlig bare kopholderne langt hernede, som overhovedet ikke forstyrrer mit ben. Så jeg sidder rigtig godt for pedalerne, sidder virkelig godt og skiftet mellem speeder og bremser og sådan noget. Det er super godt. De har et rigtig fint niveau højdemæssigt. På rattet her, så er der nogle paler til at justere, hvor meget rekuperering man vil have. Og så kan vi også nede på startknappen her, der kan vi også vælge, om vi vil køre i comfort mode eller eco mode. Og så findes der faktisk også en max range mode. Jeg kan ikke rigtig mærke forskel på eco mode og på max range, men jeg kunne forestille mig det om vinteren, at den justerer klimaanlægget ned til et minimum og sådan nogle ting. Men her om sommeren, der mærker du ikke den store forskel. Lad os lige tage et kig på, hvordan man sidder i passagersiden. Og der har jeg jo virkelig god plads og sindssygt loftshøjde. Jeg kan ikke engang nå loftet her. Så virkelig god loftshøjde. Sidder fint
i forhold til nakkestøtten også, og god plads, som sagt, op til instrumentbrættet. Det er på det yderste sæde. Hvis jeg så lige rykker mig ind på det inderste sæde, så kan jeg jo allerede se, det er lidt anderledes. Der er heldigvis lavet en lille udskæring her i konsollen, sådan så kopholderne ikke stikker så langt ud. Men en fin kabine, og her der kunne man faktisk sagtens sidde 3 fuldvoksne mennesker og være i den her vogn samtidig. Men altså lige knap 7 meter, 6 meter og 97. Så det er jo en lang færge at køre rundt med. Men man mærker det faktisk ikke, når man kigger i spejlene. Så der føles overraskende kort om til bagenden, men det er der altså ikke. Den har den længde, den har selvfølgelig. Så har vi 2 dele bagdøre her, som du kan bare lige vippe ud her. Sådan der. Så kan vi vippe den. Hvor langt kan vi vippe den? Den kan vippes herop til. Så altså en rigtig flot åbning her. Og naturligvis det samme i passagersiden her. Så det er jo en kæmpe åbning, vi har her. Og et kæmpe rum i øvrigt. Skriver lige ind over her. Så mange kubikmeter har det i det her rum. Så indstigningen er jo nem. Der sidder et håndtag her, så det er bare op og så op på trinbrættet. Så det er fint, der er et trinbræt her, som man lige kan steppe op på. Der er en rigtig god arbejdshøjde, hvis du bruger den her bil meget som, hvad kan man sige, som stående, hvis du har noget værktøj, du arbejder med inde i vognen, eller hvad ved jeg. Og nede i gulvet, selvom vi har de her, den her plastikbund eller et eller andet træmateriale af en eller anden art, så har vi de her surringsøjer, de er ført igennem her. Så det er super godt. Og jeg har ikke lige noget tal på, hvor mange der er, men der er i hvert fald mange af dem. Så der er masser af mulighed for fastgørelse af ting heromme bagi. Så kan vi åbne op indenfra her. Sådan. Og igen håndtag i siden her, så vi kan steppe ud. Og som I kan se og fornemme, så er indstigningen altså rigtig let. Det er et fint håndtag, der sidder godt placeret der. Så altså ind- og udstigning er super let, både i siden og her bagved. Den her udgave er ikke udstyret med sidedør i venstre side, så, men det kan den specificeres med. I og med, at det her er den helt store Sprinter, så har vi også det helt store batteri på den her. Det kan fås i forskellige størrelser, men i den her udgave har vi et batteri på 113 kWh. Så indtil videre, den varevogn med det allerstørste batteri, jeg har testet i hvert fald. Det der sker, når det er, du har sådan et kæmpe batteri, og du har en kæmpe bil i øvrigt, det er jo, at din nyttelast, den bliver jo altså sænket, hvis du skal holde dig under 3500 kg. Så derfor så er den her bil faktisk en, der overstiger 3500 kg. Den her, den må veje 4250 kg, og det vil sige, at vi er rent faktisk underlagt køre-hviletidsregler og krav om takograf. Hvis jeg kører mere end 100 km fra den registrerede adresse, hvor bilen er registreret nede ved P. Christensen, så er der faktisk krav om, at jeg skal have mit førerkort inde i vognen på den her. Og jeg har ikke et førerkort, det har jeg simpelthen ikke for at teste de her biler. Så det vil sige, at min test har været lidt forhindret af, at jeg skulle holde mig under de her 100 km fra deres adresse. Så det er lidt upraktisk i forhold til at lægge testbiler. Og det er også upraktisk i den forbindelse, hvis du nu forestiller dig, at du er solo-selvstændig eller et eller andet, og har brug for en stor kassevogn med masser af nyttelast osv., god rækkevidde, jamen så er du altså underlagt køre-hviletidsreglerne, hvis du kører mere end 100 km væk fra din registrerede arbejdsadresse, eller hvor køretøjet er registreret. Så det er sådan en ting, man skal være meget opmærksom på. En anden begrænsning er jo så også, at den her kan kun køre 90 km i timen. Så når I ser et relativt lavt snitforbrug på den her, så hænger det også sammen med, at hastigheden aldrig nogensinde har overskredet 90 km i timen. Det kan man godt mærke, når man kører motorvej. Der kan du altså godt mærke, at du er ude og køre samme hastighed, som lastbilerne er. Og det skal man selvfølgelig lige vurdere, om det passer ind i kørselsmønstret. Men altså de 4250 kg gør jo, at vi har en rigtig god nyttelast til gengæld. Nyttelasten den er på 1170 kg, som jeg lige kunne læse mig til. Den findes også med et mindre batteri, og med det mindre batteri, så vil du have en højere nyttelast, men til gengæld en væsentlig kortere rækkevidde. Som I kan se, det står jo fint illustreret her på vognen her, så har den altså 440 km WLTP-rækkevidde. Og indtil videre, så har jeg kørt omkring 200 km, og jeg har stadig over 50% rest på batteriet. Så det er faktisk også muligt i praksis at komme over 400 km rækkevidde på den her vogn. Og det må siges at være rigtig imponerende. Men det er jo på en tom vogn, kan man sige. Så det er klart, at hvis du læser den op med 1000 kg, så er det en anden rækkevidde, du kommer til at kigge ind i.
Men man sætter sig og foden på bremsen, tryk på startknappen, og så er bilen sådan set klar til at køre. Og jamen, nu er vi sådan set klar til at køre, så ned i drive på stilken her. Var den ikke klar alligevel, eller hvad? Det er fordi håndbremsen, nogle gange så trækker den altså lige håndbremsen, det skal man lige gennemskue. Og så skal man altså manuelt udløse den. Sådan der. Smæk. Man kan høre dørlåsen, man er ikke i tvivl. Men der kan I lige fornemme her, at kabinestøjen den er faktisk meget lav. Så man bliver ofte lidt i tvivl. Man bliver ikke i tvivl, når man mærker, hvor høj den er og så videre, hvor meget den fylder på vejen. Men støjindtrykket her i kabinen, det er virkelig godt. Altså den er rigtig godt støjdæmpet. Og så, som jeg har nævnt et par gange nu, jeg sidder virkelig godt i det her sæde. Det eneste, der er, det er ligesom med nogle af de andre døren her, altså selve dørsiden er en lille smule lav, så er der en vinduesramme, som er lidt højere, så den passer lidt bedre, men den er lidt smal, så der er ikke så meget at have albuen på herude. Til gengæld så passer det super godt med armlænet her, som jo så også kan højdejusteres. Når du kører i den, så er du altså ikke i tvivl om, at det er et stort køretøj, du er ude i. Den fylder meget på vejen, og jeg vil ikke sige, at den er tung at danse med. Den var ikke tung ligesom som den Ford Transit, hvis vi skal sammenligne den med den. Den her, den føles egentlig letkørt og så videre, men speederen er mappet meget konservativt, kan man sige. Så der sker som udgangspunkt ikke sindssygt meget, medmindre du træder den helt i bund. Der er også en kick-down-pæl nede i bunden. Nu prøver vi lige at dreje rundt her og se, om det kan lade sig gøre. Det er en lang bil her. Ja, der skal vi lige have en enkelt vending her, og det skal vi jo med alle de varevogne, jeg har testet, men man kan godt mærke, at den her er længere. Speedermapningen med Eco Mode, den gør sådan set, at selvom du træder søm med bund, ja, så kommer du ikke op at bruge særlig meget af det, den nu har til rådighed. Hvis den er i Comfort Mode, så kan du godt få alle kræfterne ned på 100 på det her Economy meter, eller hvad vi nu skal kalde det, Power meter. Men det er altså kun, hvis du jogger sømmet helt i bund. Og så kan man sige, at hvis du er i Eco Mode, så kan du stadig få alle kræfterne, hvis du så træder den forbi kickdown-pælen. Men vi er i Comfort Mode lige nu, så det vil sige det hurtigste køreprogram. Og så kan jeg lige prøve at gøre helt i hold. Der er ikke nogen mennesker for og bag, så sømmet bund. Og så kan I se, at det er meget stille og roligt. Men den har masser af kræfter, så det var 80. Og masser af kræfter til at komme op i fart, men det sker på en meget jævn måde, kan man sige. Der er ikke nogen voldsomme overraskelser, selvom du træder speederen helt i bund. Så jeg tror, at de store dieselmotorer, de har nok flere kræfter til rådighed, på grund af den speedermapning, man har valgt i den her bil. Men det er heller ikke meningen, at man skal køre gaderæs med sådan et køretøj her. Så jeg synes, at måden, den ligesom udvikler kræfterne på, er rigtig fin. Og jeg tror faktisk nærmest, den vil accelerere lige så hurtigt, selvom du har smidt 500 kg om bag i den, fordi den har så mange kræfter til rådighed. Den har et virkelig godt drejningsmoment. Men når man skal ind i smalle båse her og så videre, eller ind i indkørsler, der ikke er alt for store, så er det altså noget af en vogn at dreje rundt med her. Så der skal vi lige bruge bakgearet og bruge det meste af vejen også om bag os, faktisk, for at komme ind her. Sådan der. Og når man trykker på park, så trækker den også håndbremsen. Men som jeg nævnte, så er den her skærm rigtig fin. Den er ikke jordens største, så altså, der er masser af plads i det her bræt her til at fylde mere skærm ud. Men det har man altså ikke valgt at prioritere. Men et flot UI, det er det her MBUX, som vi også kender fra Mercedes' personbiler. Det spiller super godt med Android Auto, så lad os lige prøve at slutte det til. Google Maps, det fylder sådan set det meste af skærmen ud. Der er lige en ramme herude i siden, som den altid vil have. Men så kan du altså også have en ramme herude med musik osv. Og så er der et baggrundsbillede der. Den her har ikke navigation, men jeg ved, at den kan fås med en forberedelse til navigation, og det ved jeg så ikke, om den har. Det kan jeg ikke lige se her. Men i hvert fald så kan den også fås med indbygget navigation. Men det er sådan i flere steps, kan du sige. Du kan bygge den med forberedelse til det, og så er det sikkert forhandleren i Danmark, der kan slå det til for dig. Og så kan du også få den app-fabrik med navigation. Men altså en fin og responsiv skærm, virkelig flot opløsning. Det står altså virkelig krystalklart på den her skærm. Så det er lækkert. Så har vi nogle forskellige hotkeys, blandt andet til hvad kan man sige, til den her drag down menu her. Og
Jamen, der er alle mulige ting, vi kan sætte op. Åbning og lukning, automatisk aflåsning, ja tak. Lyd ved låsning, så dytter den. Og regnsensor er den også udstyret med, den her bil. Det er lækkert. Dynamic Select, spørg ved start. Hvad betyder det? Blev spurgt om køreprogrammet skal indstilles sådan. Så det vil sige, at hver gang du starter bilen, så starter den faktisk i Comfort-programmet, som I kan se hernede lige nu. Den har jo et sådan halvautomatisk klimaanlæg, så det vil sige, at du sætter en temperatur her, men du skal altså selv justere, hvor meget blæs du vil have her. Der er nogle forskellige menuer, vi kan bladre imellem her på skærmen her, og vi kan lige tage et kig på snitforbruget. Det er sådan nogle capacitive knapper her. Jeg er ikke super fan, må jeg sige. Nå, men jeg har kørt knap 170 km siden jeg nulstillede den her triptæller i hvert fald. Og der kan I se et snitsforbrug på 25 kWh per 100 km. Med til historien hørte, at jeg har ikke kørt sindssygt hurtigt. Jeg har kørt primært landevej og rigtig meget blandet kørsel. Men der har været rigtig mange accelerationer. Der har været meget, by med lyskryds og så videre. Så det er faktisk okay repræsentativt, hvis du nu er typen, der kører mere by og landevej end motorvej. Og her der kan I se, at den skriver faktisk, hvor meget evne den har til at lade op med hurtig opladning her. Jeg har desværre ikke haft mulighed for at have den ude forbi en hurtiglader, men altså det jeg kan læse mig til i specifikationerne, det er, at den kan lade med op til 115 kW. Så vi snakker altså et batteri på 113 kWh, og med en maks opladningseffekt på 115 kW, så kan du regne ud, at det kommer til at tage et stykke tid at lade den op, den her vogn. Men man kan så sige, at du har jo så også en rigtig god rækkevidde, som lige skal tømmes, før du har behov for at køre ud til hurtigladeren her. Opladningen det foregår herude i snuden på den, så der er et... skal vi lige se, hvordan det fungerer. Det er sådan der. Bum. Og det er jo noget af en klap her, man åbner op. Og så fungerer det simpelthen ved at åbne de klapper derinde bagved. Så selvfølgelig AC-ladning i toppen, og DC-ladning det er hele stikket, vi benytter os af. Så det er CCS, som vi kender det. Og så er der en udløsning til, hvis man gerne vil frigive ladekablet der. Men vi kan jo ikke snakke Sprinter uden at snakke priser også, fordi det her det er helt klart en varevogn i den dyre kategori, kan man sige. Vi starter ved omkring 407.000 for den korte udgave, eller den de kalder mellemlang faktisk, det er ikke engang den korte. Den korte, jeg ved ikke om den ikke bliver markedsført længere, men i hvert fald ikke på strøm, så er det altså mellemlang eller lang, som vi har her. Og den mellemlange udgave, lav tag, så snakker vi 407.000. Men sådan som den står udstyret her, så er vi oppe omkring 640.000, og så har man gjort nogle enkelte tilvalg på den også, som bliver lagt oven i den pris. Så hvad jeg sådan kan suge mig frem til, så er det omkring 640.000. En ting, jeg ikke lige fik nævnt, tror jeg, det er, at den har det her Artico kunstlæder. Og Artico, det kender mange sikkert fra personbilerne, som Mercedes også markedsfører på dem. Og det gør, at du har et rigtig slidstærkt materiale. Så det her, det holder i mange år. Det ved jeg af personlig erfaring. Jeg har selv haft en Mercedes med Artico, og det bliver egentlig fint patineret, lidt ligesom ægte læder gør. Men det holder altså. Det kan sagtens holde til rigtig, rigtig mange kilometer. Så til kun 540 kroner oven i udstyr, altså oven i prisen på bilen, så er det helt klart et valg, jeg vil gøre mig. Det er meget nemmere at vedligeholde en stofsæder. Men det kommer naturligvis an på, hvilket udtryk du gerne vil have i bilen. Men jeg synes, det er rigtig fint med det her kunstlæder. Jamen, det blev ordene her fra Mercedes Sprinter, og jeg synes jo endnu en gang, så er det altså en rigtig, rigtig fin varebil, jeg har haft til test. Men i særdeleshed i den her Mercedes, der har man altså dels gjort nogle valg på den model, jeg har til test her. Der er blandt andet det her beklædning om bagved, som virkelig dæmper støjen i kabinen. Men så er der altså også bare den måde, en Mercedes Sprinter den kører på. Den er utrolig harmonisk, den er meget jævn og så videre, og virkelig godt støjdæmpet herinde i kabinen. Og så med det her affjedrede førersæde og så videre, altså komfortsædet her, jamen så er det bare en noget anderledes oplevelse, vil jeg sige. Men du får jo også lov at betale for det. Det er en varevogn i den helt klart i den dyre ende. Så det skal du jo gøre op med dig selv, om det er det, du har behov for i din forretning. Det kan også godt være, at det er en del af at please dine medarbejdere og sige, jamen vi har simpelthen behov for den allerbedste komfort til vores medarbejdere, når de kører mange kilometer i de her biler. Jamen så skal du helt klart give Mercedes e-Sprinter et kig. Men det er klart, at hvis du gerne vil have en varevogn, som kan lade op hurtigere for eksempel, og har en billigere indstigningspris, så er det nok ikke lige Sprinter, du skal kigge på i første omgang. Men altså, der er masser af fede ting ved den her bil, og jeg er overhovedet ikke kommet ud i alle afkroge af den. Den har masser af udstyr, den har virkelig god komfort, og
og så er det jo også bare en Mercedes. Det kan du tydeligt mærke. Og det kan du faktisk mærke lige fra A-klassen og hele vejen op igennem deres modelprogram. Så er Mercedes bare noget andet. Og det er det altså også selv her i deres allerstørste varevogn. Så tusind tak til P. Christensen. Jeg sætter stor pris på, at jeg kunne få lov at låne den her bil til test. Og udover det, så håber jeg, at du har lyst til at abonnere på kanalen. Og smid mig en kommentar hernede under. Og så ses vi bare en anden gang. Hej.